det blev så bare lige til Call of Duty Black Ops 2. Og det for helvede. Nej, det er ikke det der. Det er på prøve ved Steam i 2 dage mere. Og det er rigtig fedt, og jeg er Call of Duty 4. Og undskyld, at jeg kom til at lægge det samme afsnit ud 2 gange. Det mener det i hvert fald, jeg gjorde. Det gik jo også, det var mig, der er totalt noob og sådan noget. Og jeg har prøvet mange gange at optage det her, men det gik bare i koks for mig hver gang. Og den her gang håber jeg, at det virker. Fuck! Jeg får nok en ekstremt dårlig score. Jeg skal nok regne med en noob, okay? Fuck are you? Okay, det der var faktisk ikke engang så dårligt lavet. Og ja... ja. Ja, jeg er rigtig glad, fordi jeg har fået den her af min ven. Og min første video, der blev lagt ud, der er ikke lyd på, fordi ja, det kan jeg sgu ikke helt huske. Det vil være et lille stykke tid siden, at jeg lavede den. Og det påner forresten. Ej, ikke noget med ham. Undskyld, det var bare mig, der fejlede der. Jeg er bare fail i dag. Og jeg har lige fået den første dag. Og det er jeg rigtig glad for. Ej, og hvis der er nogen, der gider at se med på den her, hvilket jeg tror, der ikke er så mange. Men jer, der ser med, prøv at tjekke XP Gamings kanal ud. Fordi den er rimelig god. Og han er ikke en nybegynder. Og jeg kender ham ikke sådan personligt. Jeg kender ham over YouTube, eller... Jeg kender ham faktisk ikke særlig meget. Fuck, man, så kom de fra begge siderne. Og ja. Det er sådan der. Og fremover, når jeg optager, så vil jeg mest muligt prøve at gøre jer glade, selvfølgelig, for det jeg optager. Det håber jeg er glad for, fordi jeg er glad for at lave det her til jer. Så det må I nok lige tage imod det. Sammen der. For helvede, man, så var han allerede løbet hele vejen ud af billedet. Der. Ja, Spanjay. Og jeg kalder mig selv for Victor One, eller det ved I nok ikke, men det ved I nu. Og det gør jeg kun fordi, at jeg, ham jeg fortalte jer om Svender. Han hedder Benny One, og det synes jeg var rigtig godt fundet på. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan hedde Victor One. Han hedder vist ikke Benny i virkeligheden. Nej, det mener jeg, han ikke gør. Og som jeg siger, jeg er nok lidt noob til det her. Jeg har aldrig sådan rigtig spillet ordentligt til computer. Okay, det er måske ikke noob, men altså... I ved, hvad jeg mener. Jeg plejer altså at spille til PlayStation. Yes, det kører for mig det her. Jeg lægger top for mit hold. Altså også et skodhold. Fuck, det går godt. Lige nu går det faktisk rimelig godt. Og I vil nok se mig spille Tekkit og sådan nogle spil. Blandt andet med nogle af mine venner. Jeg har for eksempel... Jeg har faktisk mange venner, men altså... Jeg har lidt venner, der godt vil spille med mig og sådan. Og jeg er bare glad for, at de godt gider at spille med mig og sådan. Jeg tænker, at jeg vil optage hele banen. Og så
vil jeg stoppe med at optage senere. Eller også vil jeg måske optage noget senere, eller sådan noget. Men i hvert fald lige nu bare hele banen. For helvede. Jeg havde godt set den. Hvor meget det lige var for dum. Din lille bitch. Ligger han ikke der på sniper? What's up? Skal vi lige ned her? Nej. Og jeg må nok hellere smutte nu. Vi ses YouTube, hej.